Ja. Nå, det går galt det her. Og det går galt det her. Det kan vi mærke. Vi kan mærke det. Simon, kom og hjælp. Kom og hjælp. Kom og hjælp, Simon. Kom. Kom. Vi kan næsten ikke komme op og stå. Kom lige, Simi. Prøv at se. Det sner. Sådan. Prøv at se her. Tror du, Frida, hun kan gribe den? Frida, grib. Puh. Du kan gribe den. Bum. Se her. Så. Hvad gør vi nu med klapsvogn? Se, det er jo godt, Simi. Den er stor. Fint. Ui. Hvor er du stærk. Simi? Simi? Så kan man vist godt sige glædelig jul, kan man ikke det? Med alt det sne. Er vi klar? Så laver vi lige den her. Hej! Kom her. Ja. Hvad er det? Kom lige her. Syng lige ned. Bum.